next door. So. Hi. Hi. It's a good night. Ej, jeg havde ikke regnet med, at der var så meget plads. Oh boy. Oh boy. Hej. Hej. Tak. Det er en lille blomst. Du skal stride i skolen, og lige begynder rent på gulvet. Ej, jeg begynder rent først. Everybody wins. Hey, tak for invitationen til housewarming. Ja, velkommen til.